TV2 God aften. Online indkøbere sparer tid. Tiden køber de hos de mange e-supermarkeder, der efterhånden har etableret sig på nettet. E-supermarkederne oplever i disse dage endelig vækst, mens det største ryk ventes at komme, når indkøbsgiganterne indtager de virtuelle indkøbshylder. Flere forbrugere fylder indkøbskurven fra sofaen, og grøntsagerne vælges nu i stor stil over internettet. Det kan e-supermarkederne mærke. Hvert år stiger antallet af online indkøbere, og markedet udvides løbende. En af dem, der er gået over til online indkøb af dagligvarer, er Maria Amitsbøl. Som studeri-ejer og kommunikationschef har hun nok at se til. Hun er derfor ikke i tvivl om gevinsten ved at handle ind på nettet. Jamen det er, at man sparer alt det der tid. Og så er det bare fedt, at det bliver leveret lige til døren. Altså det føles som en enorm luksus. Den tysk studerende Liv Marie Nybro genkender tidsmangel i hverdagen. Hun overvejer derfor at følge Maria Amitsbøls fodspor. Det smarte ved at købe via nettet, det er, at det hele ligesom bliver regnet sammen på forhånd. Altså også hvis jeg lægger enkelt grøntsager i kurv, eller hvis jeg køber en samlet pakke, jamen, så ved jeg, hvad det præcis bliver. Tid og penge er altså et væsentligt argument, der taler for at kvitte kontanter, køer og kaos i støjende, stressende supermarkeder. Jeg har købt alle de kartofler og alle de liter mælk, jeg skal købe i mit liv, så jeg synes, det er nemmere at sidde i sofaen og bare bestille, hvad jeg skal have. TV2 har foretaget en ny rundspørge blandt 8 danske e-supermarkeder. De oplever alle en stigende interesse og vækst på området. Det bekræfter Jysk Vareudbringning. Inden for de sidste 2 år, der har udviklingen været stor, og det vil den også fortsætte inden for det marked her. Men så snart den supermarked eller Coop eller nogle af de andre store, de vælger at gøre noget seriøst ud af det her, så vil det rigtig tage fart derfra. Indkøbskongen Bilka er godt klar over dets position i det virtuelle shoppingunivers. I øjeblikket handler Bilka dog kun non-food varer på nettet. Men er der mulighed for, at Bilkas kunder fremover kan købe deres havregryn og rugbrød på nettet? Det spørgsmål besvarer e-handelschef Hanno Vangsgaard. Jamen, det kan jeg næsten sige med sikkerhed, at det er. Men spørgsmålet er, om det bliver det næste år, eller bliver det om 10 år, eller bliver det kan jeg jo ikke svare på, eller det vil jeg ikke svare på. Vi ved, at det er rigtig svært at få en god forretning ud af det. En undersøgelse fra Danmarks Statistik viser, at samtlige e-supermarkeder har underskud. De tal ventes dog at vende i slutningen af 2012 eller 2013.